Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag så skal jeg endelig lave den video, som I alle sammen efterspørger for sygt. Men det jeg skal lave, det er min roomtour. Der er sindssygt mange af jer, der åbenbart rigtig gerne vil se mit værelse. Så jeg håber rigtig meget, at I kommer til at kunne lide den her video. Og så skal jeg lige huske at sige, at den her video den er betalt og sponsoreret af Desinio. Hvis I ikke kender Desinio, så er den her mega fede side, hvor du kan købe nogle sindssygt fede plakater. Jeg har sindssygt mange plakater inden fra Desinio af på mit værelse, og det vil I også komme til at se. Der er stort set nogen hele vejen rundt i hele mit værelse. Jeg har også været så heldig at skaffe jer en 25% rabatkode ind til Desinio af, og koden vil også stå her på skærmen, men ellers så er det MiraXFashion25. Og den her rabatkode den gælder altså fra i dag og til på torsdag, så det er ikke sådan sindssygt lang tid. Den her rabatkode, den gælder på alle deres plakater, undtagen deres handpick-kategori. Men ellers så er det sådan set bare det. Jeg vil selvfølgelig linke alle de plakater, jeg har inden for Desinio af nede i beskrivelsesboksen. Og rabatkode og link til deres hjemmeside, og det hele skal nok også stå nede i beskrivelsesboksen. Men ellers så synes jeg egentlig bare, at vi skal komme i gang med den her video, og så håber jeg sindssygt meget, at I kommer til at kunne lide den. Okay, så det første, man ser, når man kommer ind på mit værelse, det er mit tøjstativ. Jeg har haft mange forskellige tøjstativer, men lige nu så har jeg det her, som er et, jeg selv har lavet. Det er egentlig bare nogle rør, jeg har købt. Og så sådan nogle ender, eller hvad man kalder det, som jeg så bare har skruet på. Det er rigtig nemt at lave. Og på mit tøjstativ, der har jeg egentlig bare alle mine trøjer hængende, som er dem, som jeg sådan bruger, og jakker, og sådan lidt forskelligt. Nedenunder mit tøjstativ, der har jeg den her hylde-agtige noget, som er fra IKEA. Og her, der har jeg egentlig bare alle mine sko stående, og så har jeg nogle bukser og en taske, og sådan lidt forskelligt. Ved siden af mit tøjstativ, der har jeg også fire plakater hængende, som alle sammen er fra Desinio. Jeg har den her sorte en, som har det her hvide maling-agtige på sig. Og så de sidste tre, det er nogle citater. Så ja. Ved siden af mit tøjstativ, der har jeg det her spejl hængende, som er fra IKEA. Det er faktisk et, jeg har købt brugt, fordi jeg køber ret mange ting brugt, fordi man kan faktisk spare rigtig mange penge ved det. Og så udenom, der har jeg den her lyskæde hængende, som er en, jeg selv har lavet, hvor jeg egentlig bare har købt sådan en gennemsigtig lyskæde, og så har jeg sat nogle bordtennisbolde på. Sygt smart, mega billigt at lave, og jeg synes, det ser mega fedt ud. Neden under mit spejl, der har jeg min skraldespand stående, som er den her pose, som jeg har købt inde i en butik, der hedder Decorate. Og jeg synes, det er mega fedt, fordi man lægger slet ikke mærke til, at det er en skraldespand, og jeg synes, det ser mega fedt. Så kommer vi nok til min yndlingsdel af mit værelse, og det er over ved mit skrivebord. Mit skrivebord, det har jeg fået så mange efterspørgelser på, hvor det er fra, og det er faktisk et, som jeg selv har lavet. Men det jeg egentlig bare har gjort, det er, at jeg har købt fire brugte brædder. Det var nemlig også nogle, jeg købte brugt inde på Den Blå Avis, tror jeg det var. Og så har jeg sat nogle ben på, som min nabos far har lavet, hvilket er sygt lækkert, fordi at jeg skulle ikke betale noget for det, og de her ben, de er så dyre at gå ud og købe. Men det er i hvert fald mit skrivebord, og ved mit skrivebord, der har jeg egentlig bare min iMac stående, og så har jeg et lille makeup spejl, og jeg har sådan en akryl boks, som er fra Søsterne Grene. Og på den anden side af min computer, der har jeg også en plakat stående, som er sådan en kalender, som også er fra Desinio af. Og foran min plakat, der har jeg sådan et lille polaroidkamera stående. Ovenover min skrivebord, der har jeg også en akrylsættekasse stående. Der er ikke særlig mange ting inde i den endnu, fordi jeg har ikke rigtig fået fundet så mange små ting, som kunne være derinde i. Men lige nu har jeg i hvert fald en tandpasta stående, mega random, men jeg synes, den er mega pæn. Min absolut yndlingschokolade, som smager overdrevet godt. Det smager så godt. Og jeg har et timeglas fra Hage, og jeg har nogle MAC-ting og et lille lys. Sådan lidt forskelligt. Ved mit skrivebord, der har jeg selvfølgelig også en stol, og det er også en, jeg har købt brugt. Mener jeg gav sådan omkring 150 kroner for den. Mega billig, og jeg synes, den er mega fed. Og så har jeg sådan et lammeskin over fra IKEA. Og når mit skrivebord, så over i hjørnet, der har jeg også to af de her lamper hængende, som jeg synes er så fede. Også mega populær inden for den her boligverden. Jeg er mega glad for de her lamper. Jeg synes, de er mega fede, og de er sådan rigtig retroagtige, og de passer bare helt perfekt ind til mit værelse. Hvis jeg går videre, så har jeg det her gitter hængende, som vist nok er fra Hjem & Fix. Og på mit gitter, der har jeg også en masse plakater hængende, som er sådan nogle små plakater, som du også kan købe ind på Desinio. Og de her små clips, som jeg har brugt til at sætte de her små plakater på med, de er også fra Desinio. Hvis vi så går over til min seng, det er også en, der er blevet efterspurgt sygt meget, hvor det her hovedgær det er fra. Og det her hovedgær, det er også et, som vi selv har lavet. Det er et, mine forældre har lavet. Men det har jeg i hvert fald hængende her om bag på min seng, og så selve sengen, den er vist nok fra Bilka af. På min seng, der har jeg en hel masse puder. De tre bæreste, de er alle sammen fra IKEA af. De to næste, som er de her fluffy puder, de er fra Jysk af. Så har jeg to sådan mørkegrå velurpuder, som begge er fra H&M. Den næste pude er vist nok også fra IKEA, og den jeg har allerførst, det er en, som jeg også selv har lavet. Min dyne, det er sådan en to-personers dyne, så den er kæmpestor, og jeg er så glad for den. Den er så lækker. Og det betræk, som jeg har på, som er fra H&M af. Jeg er så glad for min dyne. Den er så dejlig. På hver side af min seng, der har jeg de her to kasser hængende, som er sådan nogle finere kasser, som jeg bare har malet hvide. Men den sættekasse, som jeg har lige her, der har jeg egentlig bare min lampe stående, som er fra IKEA. Så har jeg den her
kasse stående, som er sådan en neonboks, som vist nok er fra Cool Stuff, I think. Og så har jeg den her lille glasskål liggende, hvor jeg har alle mine smykker i og sådan noget. På siden af min seng nede ved gulvet, der har jeg et lammeskin liggende, og det er egentlig bare et fra IKEA af. Nede for enden af min seng, der har jeg sådan et kludetæppe liggende, mener jeg, de hedder, som er fra Jysk. Jeg tror, jeg gav 35 kroner eller sådan noget for det på tilbud. Sygt lækkert. Hvis jeg går over på den sidste væg af mit værelse, så har jeg de her to reoler stående, som er fra IKEA af. Og her der opbevarer jeg egentlig bare alle mine ting. Det er sådan der, hvor alt ligger i. Ude siden, der har jeg også den her gulvlampe, som også er en, jeg har købt brugt på Den Blå Avis til sådan 150 kroner. Og så har jeg bare en hel masse plakater hængende, som alle sammen er fra Disney af. Jeg har et verdenskort, jeg har en, hvor der står Paris, og jeg har et kort over Los Angeles, og der er nogle citater og sådan lidt forskelligt. Og så har jeg også de her to vinylplader hængende, som jeg har købt i en genbrug. Så har jeg også de her to kasser stående, og den nederste, den er fra IKEA af, og den, jeg har ovenover, den er fra Hage. Og så har jeg den her lille lampe stående, som jeg også har købt brugt til sådan 40 kroner på Den Blå Avis eller sådan noget. Så det var sådan set alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, at I har nyt at se med. Som sagt, så kan I få 25% rabat inde på Disney.io, og alle oplysninger og det hele skal selvfølgelig nok stå nede i beskrivelsesboksen. Jeg er i hvert fald rigtig glad for mine plakater, og det giver sådan lige det der... touch, I ved. Men i hvert fald så håber jeg egentlig bare rigtig meget, at I har nyt at se med, og så må I have det mega, mega skønt, indtil vi ses i min næste video. Hej!